I den her video vil jeg gennemgå Ninian Smarts 7 dimensioner med religionen buddhisme. Lad os starte med æstetikken. Æstetikken i buddhismen er ligesom bygget op af karma. Karma er ligesom grundlaget. Karma betyder handling, og det handlinger du så foretager, der afgør så, om du har god eller dårlig karma. Dårlig karma kunne fx være at slå nogen ihjel. Man må ikke tage noget. Man må ikke tage livet af noget levende væsen, som der står i 5 forskrifter, kommer ind på senere. Og god karma kunne så være at give munke anvise. Men så er der også selv en grønzone. Hvad hvis nu jeg kommer til at træde på en myre, eller sætte mig oven på en edderkop? Får jeg så dårlig karma? Ikke nødvendigvis. Der er noget, der hedder sindelagsæstetik, som er ligesom et slags justice system. Altså det sindelagsæstetik afgør så om handlingen bag, altså tanken bag handlingen er god eller dårlig. Så hvis jeg sætter mig på en edderkop, og det er helt ubevidst, så optjener jeg ikke dårlig karma, fordi at handlingen var tanken bag handlingen var ikke dårlig. Jeg vidste ikke, jeg satte mig på en edderkop. Jeg vidste ikke, jeg trådte på myrer, så optjener jeg ikke dårlig karma på grund af handlingen, eller tanken bag handlingen var ikke dårlig. Og så er der, udover karma i æstetikken, er der de 5 forskrifter. Den første er, at man skal afholde sig for at tage lidt af noget i væsen. Den er ret åbenlyst, og man skal ikke tage, hvad der ikke gives. Forstået på den måde, at hvis jeg er munk, så må jeg ikke gå ned i kiosken, eller til købmanden og købe en banan. Det må jeg ikke. Jeg må kun tage det, folk giver til mig. Man skal afholde sig for at være utro, og så skal man afholde sig for falsk tale. Det kan fx være at lyve, men i buddhismen så er det lidt sjovt, fordi man må ikke lyve, men du må godt sige en hvid løgn. Og den sidste af de 5 forskrifter er, man skal afholde sig for at drikke alkohol og blive fuld. Det må man ikke. Næste punkt på hjulet er læresætninger. I buddhismen er der ligesom de 4 ædle sandheder, som er altså de store læresætninger, og de vigtigste også. Den første ædle sandhed er lidelsens eksistens. Altså at der findes lidelse, og man skal acceptere, at der findes lidelse, man skal acceptere, at man bliver syg. Ens mor bliver syg, ens far bliver syg, og der er lidelse i livet. Den anden ædle sandhed er så lidelsens årsag og eksistens. Altså hvorfor er lidelsen der? Hvor kommer den fra? Den tredje ædle sandhed er så lidelsens ophør, at man kan stoppe lidelsen. Og så det fjerde ædle sandhed er så vejen til lidelsens ophør. At der er en måde, man simpelthen kan få lidelsen til at stoppe, smerten til at stoppe. Og det gør man ved den 8 ledende vej, som består af 8 punkter. Så hvis du følger dem, så kan du opnå nirvana. Den første er ret anskuelse. Altså man skal ligesom forstå, at de 4 ædle sandheder er der. At man skal sådan erkende, at de findes. Den anden er ret beslutning, ret sindelag, ligesom det før. Du skal altså tanken bag din handling er ret sindelag, ligesom jeg var inde på før. Så er der ret tale. Man må ikke lyve, man må godt vide løgne, også inde på før. Og så er ret handel, altså man må ikke stjæle, man må ikke bedrage folk, du skal opføre dig ordentligt. Og så er der ret levevis, altså man skal leve efter dharma, altså Buddhas lære. Du skal leve efter de her 8 ledende veje her, du skal leve efter de punkter, der er i det her. Så er der ret bestræbelse, altså man skal sætte det åndelige før det materielle, du skal ligesom prioritere det åndelige over det materielle. Og så er der ret besindelse, altså du skal udvikle, du skal ligesom udvikle en speciel og konstant bevidsthed om, at alting om mennesket bare er forgængeligt. Altså det er ikke bare for evigt, det er kun et lille mængde tid. Så er der ret koncentration, altså man skal have en tom bevidsthed og den reste bevidsthedstilstand. Lad os gå videre til tredje punkt, som er myter og andre fortællinger. Den myte, jeg har valgt, er ligesom den store myte, altså hvordan altså The Buddha blev The Buddha. Det starter med, at han blev født af hans mor ind i det her kæmpe. Han blev født ind i en meget, meget, meget rig kongefamilie i det her palads i Indien. Og før han blev født, så var der vise mænd, der spåede, at
Enten vil han blive en stor hersker, eller vil han blive en meget vis og meget heldig mand. Hans far vil selvfølgelig have, at han blev stor hersker over hele Indien, så han sørger for at spærre ham inde på det her palads, så han kun levede i det her overdådige, luksuriøse rigdom hele hans liv, så han kunne blive en stor hersker. Det lykkes næsten for faren, fordi efter 29 år, Siddhartha har været inde i det her palads, så tog han ligesom ud. Så rejste han ud fra paladset. Der, på hans første tur, der så han en gammel mand, hvilket var virkelig underligt for ham. Det havde han aldrig prøvet før. Det var et kæmpe chok for ham. Han var sådan lidt, spurgte hans, hvem han red med, hvad er det der? Det var en gammel mand. Så næste tur, da han tog, der så han en syg mand, hvilket også, altså det var meget underligt for ham. Det chokerede meget, at man kunne blive syg. Hvad er det for noget? Tredje tur, der så han et lig. Og det var der, hvor han virkelig sådan lidt, hvor han ligesom indså, hvordan det i virkeligheden var, hvordan verden i virkeligheden var. At det var ikke bare, at det var ikke bare luksus og damer og lækker mad. Det var altså smerte, man blev syg, lidelse og man til sidst død. Det var sådan, i verden virkeligheden var. Og det var meget, det var noget, der var voldsomt for ham at ligesom indse det her. Og så den fjerde tur, der så han en hellig mand. Og så vidste han, at det var det, han ville være. Han blev en hellig mand. Så efter han havde været til det der, så besluttede han sig for at rejse væk fra paladset og rejse ud af den by, hvor han havde vokset op. Så han tog sin hest, og så red han bare. Så red han simpelthen væk fra hans kone og børn, hans far, hans familie, hele hans rigdom, der red han væk. Fordi han skulle ud og finde ud af, hvad verden var, og hvad den virkelighed var. Altså, at det ikke bare, verden er ikke overdået rigdom og damer og lækker mad. Det er den ikke, og det skulle han finde ud af, hvad verden i virkeligheden var. Og så kan man så sammenligne altså Buddhas liv med de fire ædle sandheder. Altså at videlsens eksistens, det var jo da han redde ud af paladset og opdagede, man kan blive syg, man kan blive gammel, man kan dø. Og så videlsens årsag, det har han også fundet ud af, da han var ude og prøve at finde ud af, hvordan hele det her var. Han der var på et tidspunkt, hvor han kun spiste et riskorn om dagen, hvor han blev rigtig, rigtig tynd og udsat sig selv for rigtig meget smerte. Og så efter lang tid, fandt han så til sidst ud af lidelsens ophør. Altså han sad under det her bodhi-træ i en hel uge og mediterede og opnåede nirvana. Så hele hans liv, Buddhas liv, kan man også perspektivere til de fire ædle sandheder. Og den sidste ædle sandhed, den otte ædle vej, er jo ligesom hans liv. Altså er jo ligesom, hvordan han gjorde, kan man sige, til at opnå nirvana, opnå lidelsens ophør. Så de fire ædle sandheder går hånd i hånd med Buddhas liv. Næste punkt på dimensionerne er sociale aspekter. I buddhismen så er der klart et godt fællesskab og samvær i klostrene og templerne. Det, selvom det er meget individuelt at bede og meditere, så er det altså munkerne og nonnerne i deres klostertempler har meget stærke fællesskaber. Der er jo ligesom, der er jo også kontoradministration i nogle templer og sådan noget. Og så er der også, det er så lidt mere det lokale sociale med, at det er tæt samfund, et tæt fællesskab, de har munke og nonner og sådan noget. Men så er der også sådan lidt mere sådan overordnet, som er Buddhas fødselsdag, som er altså Vasak-festen kalder man den også, som, hvor man fejrer, altså det er kæmpe fester i store byer som Bangladesh og sådan noget, hvor at man fejrer Buddhas fødsel, liv, død. Det gør man blandt andet ved at pynte op derhjemme og ude i gaden med lotusblomster og lilies og sådan noget. Man pynte op med lotusblomster, fordi det er jo selvfølgelig, han blev født i en lån af lotusblomster, og hans far, Buddhas far, Siddharthas far, gav ham jo også lotusblomster. Og så symboliserer sådan kroppen og sindets renhed. Men det er ikke kun altså ude i storbyerne, der er kæmpe Vesakfest, det er også tilbage i de små lokale samfund, altså i klostrene og templerne, der holder man da også Vesakfest, der fejrer man også festen. Der kan munke, de kan holde nogle taler, og man kan lave noget fællesspisning til det her, til fejringen af den her fest. Næste punkt er materielle ting.
materielle ting. Der kunne for eksempel være bodhitræet, som er der, hvor Buddha, den første Buddha, sad og mediterede en hel uge, før han opnåede nirvana. Og det er i dag en meget stor ting, altså et meget helligt sted. Det ligger et sted i det sydlige Nepal, og der kommer mange i dag, flere tusinde pilgrimsrejsende dertil, for ligesom at bede og meditere. Så det er meget, meget stor materiel ting og meget helligt sted også, det her bodhitræ. Men så er der selvfølgelig også alle klostrene, alle templerne, også hellige steder. Klostre er sådan et sted, hvor man kan komme sådan, og uddanne sig. Du kan, nogle klostre kan jo simpelthen gå ind og læse om filosofi og viden om sindet og sådan noget. Og andre klostre, der kan du bare komme og lære, hvordan man beder og mediterer ved hjælp af erfarne lærere. Og så er der selvfølgelig Buddha-statuer og figurer, som er hver eneste kloster i sådan det syd, altså i sydøstlige Asien, sådan hver eneste kloster, der er en Buddha-statue. Og den symboliserer selvfølgelig, at man skal have, den minder dig om de ædle tanker, og man skal hvile hjertet, og så er den også bare altså god spirituel lykke. Ja, så har vi punkt ved, som hedder ritualer. Og ritualer, der er nogle, altså der er nogle overgangsritualer, der er nogle ulige ritualer, der er nogle daglige ritualer. Så der er med daglige ritualer, så er for munke, så er det at hver morgen stå op og gå fra dør til dør og bede om almisse. Altså de simpelthen beder om mad. Det er så et dagligt ritual for munk, og så selvfølgelig også, man kan sige, også venten op et dagligt ritual for måske lægefolk, altså folk, der er buddhister, men de har også en uddannelse og et arbejde, og de går ikke så tit i munkekloster. Det vil så sige, at daglige ritualer for dem, og så give munkene almisse. Så er der så lidt mere ulige ritualer, som er noget, der hedder Osopusta, Opustha-dagene, som er nogle steder det en gang ugen, andre steder det kun hver anden uge, men det er Opustha-dagene, det er hver halvmåne, hele måne, og så de to kvartemåner mellem. Så tager man op, altså munke tager op og lægefolkene, så tager man op til det lokale kloster, og så er man lidt en mere seriøs buddhist i en dag eller to. Altså hvor man lige tager lidt mere seriøst, man beder lidt og sådan. Og det gør man så en gang om ugen. Og så er der selvfølgelig også årlige ritualer, som Vesak-festen, altså Buddhas fødselsdag, og så nytårsfejringer. Så har vi anden sidste punkt på julet, som er oplevelser, følelser og erfaringer. Og i buddhismen, så er det reinkarnation, samsara eller livshjulet. Det her med, at du bliver genfødt. Det er en stor del af buddhismen, og det lægger man meget vægt på. Og det er også det, der kommer karmaen ind i spillet, endelig. Der kan man sige, at ud fra den karma, du har optjent, god eller dårlig, det afgør, hvad du bliver genfødt som. For eksempel, hvis nu du har rigtig, rigtig dårlig karma, så kan du blive genfødt som en gris, som et beskidt dyr. Og hvis du så er god karma, så kan du måske være heldig at blive genfødt som en munk. Og så med livshjulet. Pointen med buddhismen er simpelthen at slippe fri fra det her livshjul. Slippe fri fra den her reinkarnation. Slippe fri fra hele det her genfødselshalløj. Og opnå det her nirvana. Den her fredstilstand, hvor du ikke bliver genfødt mere og sådan noget. Og det gør man. Ja, ved at opnå det varme, der slipper du fri for det her livshjul, og du slipper fri for karmaen og sådan noget. Og det er det hele punkten af med buddhismen, det er at opnå det varme, og så samtidig når du opnår det varme, så er du også sluppet fri for reinkarnation eller samsara. Så er vi nået til sidste punkt på julet, som er det, der anses for at være guddommeligt. Og det er lidt sjovt i buddhismen, for der er ikke nogen gud. Så der må være noget andet, der er guddommeligt. Og det er den her stat, som er sådan lidt tydeligere, nirvana. Det er det mest guddommelige. Det er guddommelige, man kan nå. Man sådan, det er sådan, det er beskrevet sådan lidt, man ikke kan beskrive det. Men det er det her, at Buddha gjorde, det Buddha opnåede, så det må være, altså det må være det mest guddommelige. Og Buddha anses også af mange som en gud, selvom man ikke er det, så opnå det samme, som han gjorde, ligesom færdiggør den vej, som han har vist dig til, færdiggør hans lære, opnå nirvana. Det er guddommeligt i buddhismen-agtigt.
Ja, det var hele julet. Ninas meget syge og det var hele julet, og nu kan jeg